rigtig hjertelig velkommen til Karlas program. Vi står her i dag inde i Katjas lejlighed, og vi skal forbi en tur. Vi skal en tur forbi, det var det, jeg ville sige. Katjas køkken. Og hej Katja. Hej. Hej, mange tak fordi vi måtte komme forbi. Det var så lidt. Hvad har du til os i dag, Katja? Ja, men jeg har taget en råvarer ud af skabet, og Ja. nu vil jeg så fremstille en lækker morgenbrunch Ja. til unge teenager primært. Ja. Fordi de har jo så travlt om morgenen, og de flyver afsted, og de skal i skole, og de kommer for sent i formiddag. Ja. Så det studerer der Ja. og det er sundt. Ja, Katja, hvordan ligger det hele i prisklasse af det, du vil lave? Nemt og billigt. Nemt og billigt. Nemt at komme efter, det er helt i bund. Helt i bund. Ja. Den er helt oppe og rigtig. Ja, okay. Men Hvad vil du starte med, Katja? krydderbolle. Krydderbolle, ja, det er jo... Hvad? Er det for nu? Jeg har en krydderbolle her. Kan jeg lige finde noget kamera? Ja, den er flot. Lidt rynket, men den er okay. Ja, og så vil jeg starte med at skære den over en gang. Ja. Med en god kniv, jeg har. Det er også et flot køkken, du har herude. Ja. Så har jeg en brødrester. Ja. På med bollerne. Ja. Tænder vi, og så godt med knald på. Så mens de står der og luner, så har jeg en god drik, jeg vil bruge. Ja. Er det noget, du vil anbefale til retten? Det er det i hvert fald. Ja. Det er sådan en gul her, 1-11 drik fra Netto. Ja, det lyder billigt, ja. Den skal helst stå på køl, så er den bare. Ja. Yes. Hæld op i et glas. Værsgo. Ikke noget med at drikke nu, for det skal være sammen med bollerne. Okay. Der er måske lidt varmt. Så indimellem, så kigger man lige lidt til dem, ikke? Ja. Hvordan de er ved at have det. Er det brødresterens skyld, eller er det bare i almindelighed? At hvad? At man lige kigger til dem? Jamen, det er bare fordi, de brænder på, ikke? Hvor gammel er du selv, Katja? Jeg er 19. Du er 19? Ej, det var også en fin alder at have. Ja, og allerede været i gang med opskrifter og det hele. Jo, jeg har et barnebarn lige på din alder. Ja. Er du single? Den tager vi efter showet. Ja, den kommer vi ikke nærmere ind på nu. Så, nej. Mens at vi står og venter på, at bollerne de så er ristet færdige, ikke? På brødresteren, hvor at man lige skal vende en gang imellem. Holder du øje en gang imellem? Ja, det gør vi. Har tjekket på. Ja. Så vil jeg gerne lige invitere jer indenfor i stuen en gang. Katja, er du lesbisk? Nej, jeg er ikke lesbisk. Nej, okay. Men her, der har vi jo blomsten. Hvis vi lige kan få kameraet. Ja, tak. Den her blomst, det er også til en billig pris til unge, der bor alene, ikke? Altså, nu har Katja godt nok fået den af hendes nabo, for hun har en meget venlig nabo, det har hun. Men altså, det er en billig pris, 30 kroner eller sådan, og det er lige så super bedst. Lækker udsigt, jeg har. Ja, rigtig lækker udsigt. Men det er jo, det kan jo pyntes. Men nu skal vi så tilbage til bollerne igen, og ud og se på dem. Katja, hvordan har bollerne det? Ja, men indtil videre står det meget godt til. Der er jo godt knald på den her brødrester, jeg har investeret i. Linnea. Ja. Altid, når man... Ja. Og hvad du siger, 300 kroner, ikke også? Jo, brødresteren? Ja. Jo. Ja. Jo, right. Godt. Men så kløverblomst, det er den smør, jeg vil anbefale til disse krydderboller. Hvis du lige holder den stille. Den ser simpelthen sådan der ud, ikke? Ja. Hvorfor er det den, du vil anbefale, Katja? Okay. Hvad med kærgården? Det virker ikke så godt. Det er ikke samme effekt, eller hvad? Nej. Overhovedet ikke. Så siger vi slut herovre. Slut. Vi kører lige ned her. Ding. Yes. Så har vi simpelthen de her lækre morgenboller klar. Ja. Så lige en gang smørelse her. Smørelse, ja. Så rundt her. Godt. Det gør ikke noget, der kommer meget på. Bare godt med smør på. Det er din, den der. Nu er jeg på kur, så hvis du kunne proppe lidt mindre på min. Ja, det er så. Det er ikke skræt. Ja. Kløverblomst gør forskellen. Det er rigtig, rigtig flot sagt. Det er det. Skal vi... Det her... Det er simpelthen nem madlavning for unge teenager, der er flyttet hjemmefra, som ikke lige har tiden om morgenen.
Jeg synes, det var et rigtig, rigtig flot program, Katja, du har lavet der. Ja. Det synes jeg. Skal vi smage på det? Ja, og tak for, at jeg måtte vise det. Tag lige den her, fordi jeg har din telefon her, der ringer.